Hej sammen. Velkommen til video. Det er challenge, og i dag har vi Hansson Johannes med. Vi har tænkt os at lave noget smoothie med chili i. Så vi har skåret en hel masse frugt, blandt andet noget pære, og noget banan, og noget æble, og chili, som vi kan se her. Og så kan vi se det. Så er lidt chili. Der er en lille chilistykke der. Det er bare for en stærk, mand. Okay. Og se. Han var bange for den. Chili til en løg, Moody. Med løg. Det er kun chili, man kan lugte. Det stinker af stærkhed. Okay. Ja, det er kraft. Bare man lige lugter til det, så brænder i halsen. Ja, vi skal selv prøve det. Hvis I selv vil prøve det her, så skal I bare, hvis vi skal lave en snapfunktion, som også, så tager I 3 æbler, 2 bananer, 4 chilier fra Fakta, og 1 pære. Jeg ved ikke, om man kan hugge smage, men det eneste, man kan lukke, det er chilien. Med lidt banan. 3 æbler, 2 bananer, 1 pære og 4 chilier. Og så måske lidt juice og lidt yoghurt. Men jeg synes, vi skal komme i gang med at drikke det her og hænge som her skal. Okay, vi gør det samme tid. Er du klar? Ja. Eller jeg drikker bare en lille smule der først. Okay. Bare lige smage. Ja. 3, 2, 1. Hold da resten her. Ej, nu er ikke noget vand. Det var bare en lille slur. Ja. Jeg sagde, at jeg drikker. Du er sindssygt, du drikker det der. Okay. Det er bare tungen. Det går ikke på læberne, det er bare tungen. Jeg skal prøve at sætte min tunge ned i. Så er det godt ånden. Bunder det kraften, men ikke mere. Jo, det er sådan. Ej, kan du bunde det? Bund. Det kan man ikke. Er ikke stærk? Prøv det. Der er ikke meget chili. Det er jo. Det er bare chiliklumper, der ligger over det hele. Går den chiliklump med ud. Er det ikke stærk? Jo, det er bare stærk. Skal du have noget drik? Det er bare. Jeg synes, det er bedre. Jeg drikker noget af det. Ja. Okay. Det er bare stjerne, det er chili at spise på en gang. Er det? Ja, meget. Allerede. Okay. Okay. Ja, kan vi tage det nu? Det smager kraftigt, men også bare af peber, mand. Det kan smage andet. Og jeg kan ikke lide peber. Hør du ikke? Nej. Nu er det faktisk bare stærkt i halsen kun. Ja. Okay. Det var lidt dejligt. Så har det godt. Ej, jeg kan ikke kramme det med. Det er bare stærkere. Det er bare spist. Min tunge brænder. Giv du have dig sådan en 2 sekunder. Sne! Det er det, jeg tænker. Okay, jeg har lidt sne. Hjælper det? Hvad? Jo, brænder mit læber. Men det er meget stærkere end det. Ja, det er bare spise dem rent. Meget. Bare et lille stykke, så er det stærkere end at spise chili rent. Ja. Hvis I ikke tror på, så skal I selv prøve det. Røde chili og fra Fakta. Du skal bare tage. Skal du smage det egentlig? Skal jeg prøve at give lidt? Ej, det er sønt. Ja. Jeg synes, du bare begynder. Jeg står og spiser, sneen. Jeg troede, det ville være så stærkt. Jeg har kun drukket her bare. Jeg gør det højere. Undskyld. Jeg drikker noget mere grund. Ja. Vi går. Ja. Okay. Så Oliver, tro på det. Prøv at lade være med at holde pause. Bare gør det. Tak til. Altså den der fucking lorte pebersmag. Ja. Det er faktisk ret stærkt. Ja, det er stærkt. Jeg kan ikke, at han drikker noget mere. Du er sindssygt. Skal du slet ikke have noget drik?
Vil vi samle lidt af det her? Det er mine. Åh, oh, det er stærkt. Jeg kan kraft, det er ikke drikke mere mit. Nej, ikke mit. Det er sgu da skide i overvis. Åh, oh, det er stærkt. Det er næsten synd. Ha, hun smagte mig. Hvad er det her? Åh, hun er næsten ikke noget vand. Det er stærkt. Nå, jeg fik næsten ikke engang noget. Det er fandme også stærkt, man. Det brænder også lidt. Totalt. De fryser skal ikke prøve det her. Ses næste gang.